Jeg kan godt synge for dig. Syng løs, mand. Jeg sidder bare i en dungeon, så hvis jeg beder dig om at holde kæft, så synes jeg, det er Beauty God, you make me crazy. Ooh, I don't wanna know, I lost my mind, and I don't wanna know your name, till I lost my game. Min mus falder stor, den er stor, den er større end dig. Du lugter af sved mellem de nybarberede baller. Jeg troede det ville blive meget bedre, hvis jeg fik barberet mine baller, baby bløde. Men det begyndte at krasse, det begyndte at svie, det blødede meget. Der lugtede af pubes hår, og det var fucking klamt. Og den han kiggede på, mens han glodede. Er det ikke det samme? Hold nu de kæft! At der var den. Ja. Du er syg i hovedet, det ved du godt, ikke? Jo. Yes, you make me crazy. Nå, Morten, hvad gør vi i aften? Jeg lige vide det, fordi der er en anden mand, der ringer. Vi tager vel ud til Rikke? Ja, Anders og så Rikke. Ja, vi skal lige høre, hvornår Anders starter. Okay, sig. Smutter du? Nå, okay. Ja, 2 sekunder. Ja, i orden. Believer! User disconnect. Shine bright like a diamond. You're beautiful like diamonds in the skies. Og jeg lugter af bævet numsen. Jeg har glemt at barbere mine baller, så når jeg skal skide og glemmer at tørre mig bag i, så næste morgen, når jeg går ud af sengen, så kan jeg ikke sprede mine baller, fordi jeg er fyldt med gammel lort. Mine hår ryger af, hvis jeg spreder ballerne for hårdt hver sin vej, for de sig, så flækker de hver deres vej. Kald det røvhår, kald det lige, hvad du ved. Det er en duro. Jeg er ikke skizofren, seriøst, det er en duro. Så gør der lige, hvad du vil. She didn't know she had a cock that I wanna suck. She didn't know I am the one. He's the one. Is the one. Guess you can taste up my love. People don't know me. Be careful what you do. Hold det kæft. Du lugter lidt af lort, men B er ikke godt for din aloe vera. Aloe vera i din mund. Det lugter meget klamt, dit fede mund. Yeah. Du burde brændes. Ja. Vi snakker om dig, Bjarne. Der gav mig -3, nej 0. Men it said I am the one. And people don't know me. Be careful what you do. Da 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 da. Vi skifter lige sang, så vi kan føle godt. Yeah. Hvad kan det så? Lille Peter æder knops knissen op ad knussen. Knas du det i knæster, fnikken klukken ned. Hold da, det kæft, Martin. Og lille Peter æder calling on the moon, yeah.
Ja. Lol, hallo, vi skulle have gjort til det der ud over bassarmen, så skulle jeg lige lave noget beatbox til det der morgenting der. Ja, hvad er der så, drenge og piger? Lige til at hoppe på. And I always love you, my darling. Jump på mig. Jo, jeg gør det ikke mere. You know I'm gonna do it. Smag mit tænder! Bare sådan en smuk prinsesse. Hej. Skal vi have mig? Martin, du er et forstyrret lille barn. Jeg er 1,92. Jeg er sixpack. Hvad siger du? Ja. Martin, du er ikke sixpack. Jo, det har jeg. Den er bare ikke lige så god som bodybuildersne. Hold din kæft. Kæft. Jeg er den bedste. Og noget med narkos. I'm true to myself. Ooh, that you make me crazy. And I make you crazy. And you make me crazy. Hvad siger du? Det lyder meget godt. Nå, hvad siger du? Jeg siger, det lyder meget godt. Nej, det gør jeg så ikke. Oh. Gør det? Ja, prøv igen. Skærp del. Ja, det er det, Martin. Mr. Mime in the house. Hej. Svagt magien. Steven! Det er min ven Martin Berg Karsten.